For os er A/S godt design, fordi det prøver at angribe et nutidigt problem på en eller anden måde. Altså, det klassiske arbejdsbord er ligesom, som bare er en flade, ikke, med en arkitektlampe til, og så, lad os sige, der jo ligger noget strøm nede på gulvet eller et eller andet, er jo lidt mere sådan til analog arbejdsbord på en eller anden måde. Altså, det er lidt mere at sidde og tegne, eller skrive, eller læse, ikke, på et stykke papir. Jamen, Spand Studio, det er os. Det er en lille nystartet arkitektur- og design-tegnestue, som vi har lavet. For ligesom at prøve at udbrede os med vores skabertrang, simpelthen. Få den ud af verden på en eller anden måde. Det handler vel i virkeligheden om at have sådan en eller anden arkitektonisk approach til alle opgaverne. Jeg tænker, at vores bord for eksempel er jo i virkeligheden bare et lille stykke arkitektur. Jeg tænker nøjagtigt lige så meget over detaljerne, som det vil være i stort byggeri. Det er alene designet ud fra, at det skal kunne bruges i den digitale tidsalder, hvor man sidder med sin computer, og hvor vi gerne vil indføre sådan lidt mere strømlignet brugeroplevelse. Man tager sin computer og sætter sig ved bordet, og man plukker strømmen i her, og man har måske en mobiltelefonoplader. Og så har vi lyset op i LED-stangen øverst, som for mig retfærdiggør designet rigtig meget også.